Aha. En mega et eller andet sted, jeg ikke ved. Okay. Nå, vi så startet igen, hva'? Og så op til hende igen. Yes. Hvad tror tale? Hollandsk. Kan vi hold kæft på hollandsk? Det ved jeg faktisk ikke. Men det er i hvert fald, vi er nødt til at fortælle hende. Jeg tror, det er et eller andet rot, tror jeg. Nej, du skal ikke sige, det du kan på hollandsk. Nej, det duer ikke. Ja. Det er fordi, det er... det er faktisk et Rotterdam, det er for helvede, tror jeg, det er. Jeg kan på hollandsk. Prøv at se vandet dernede. Er det ikke nice? Jo. Nu er bade, man er også sindssyg. Så er bade helt vildt. Det er bade helt vildt. Hvad så? Så er der restaurant herinde. Så nice ud, så man får pasta og pizza og alt muligt godt her. Sådan er rimelig snak om der. Og der er jul på, det er smart.